på højtryk for at behandle alle. Oprørerne siger til tv-kanalen Al-Arabiya, at NATO i nat har bombet Gaddafis hovedkvarter i Tripoli, men også uden for den libyske hovedstad kæmpes der. Gaddafis styrker har angiveligt afskudt mindst et skud. Et skotmissil, undskyld, fra byen Sirte, siger kilder i det amerikanske forsvar til nyhedsbyrået Reuters.